Hej. Med denne video vil jeg gerne forslå nogle nogle idéer, nogle tips til at spise med forskellige spanske charcuterie eller spanske tapas. Vi har brød, vi har nogle tomater, og så salt og olivenolie selvfølgelig. Så nu skal vi lave en brød med tomater. Og vi skærer stykke brød. Jeg bruger kun en halv del. Og så tomater. Altid på den side. Som vi har en halv tomater, hvor vi kan sprede her. Vi putter lidt olivenolie ovenpå. Og lidt salt. Stikke salt. Ja, kraftigt salt. Og så har vi brød med tomater, som det passer perfekt som serveringsforslag. Velbekomme.